Hej og velkommen til en ny dag her i mit liv. I dag er det torsdagen, og jeg har næsten lige fået spist morgenmad og sådan, så jeg har spist morgenmad, så det er nu dejligt nok. Og jeg skal faktisk være alene hjemme i dag sammen med min bonus lillebror og ja, bonus søster. Så min far, han skal på arbejde de her to dage, og det skal han skæreste også op. Ja. Men hun kommer så godt nok hjem her ved, det ved ikke, 12 tid måske eller sådan noget. Så, men det skal nok blive mega hyggeligt, at jeg skal være lige hjemme. Men det mega mærkelige er, at i går, der lavede jeg jo en, fortalte jeg jo i vloggen, at at alle mine ting i GTA 5 var væk, alle mine våben var væk, alt mit office var væk, alt var væk. Men så her til morgen, hvor jeg startede GTA 5, der var alle mine ting skulle komme tilbage. Oh my god. Idiot. Her til morgen, hvor jeg startede GTA 5 op, der var alle mine våben kommet tilbage. Og mit office er kommet tilbage, det som det er lige der. Så det er ret fucking mærkeligt, at jeg har fået alle mine ting tilbage. Men det er jo bare faktisk super nok, og I kan lige se, hvor mange dollars jeg har i GTA 5. Jeg har så mange dollars der, 6,6 millioner dollars, så det er jo bare sindssygt, og jeg er kommet i level 277, så det er jo også bare mega lækkert. Så nu skal jeg spille noget mere GTA 5, så velkommen til en ny dag her i mit liv. Så har jeg fået spillet lidt GTA 5, og det var dejligt, så nu har, og jeg fik jo, har jo åbenbart fået alle mine ting tilbage, mærkeligt nok, men det er jo er bare mega dejligt, så er det også blevet lidt sjovt at køre race igen. Nu når jeg kan bruge mine egne biler. Så det er jo bare super duper. Men jeg skal tage og se noget YouTube, nu kan I se her. Jeg skal tage og se en video fra ja, Robin Samse og Spille Jan og Morten Mønster. Det går nok lidt tid siden, kan I se, at de uploadede en ny video, men jeg har bare fået spillet en masse GTA 5 nu, når jeg har fået mine gode biler tilbage og sådan noget. Så. Men nu skal jeg se noget YouTube. Så har jeg fået set lidt YouTube, og de var mega gode, de der videoer der. Og nu er jeg gået ind i GTA 5 for at spille det lidt, og jeg har fået over 6.700.000, kan I se her. Så næste mål, det er 6,8. Og klokken den er kun 12.45, så jeg kan måske godt nå at komme op på 7 millioner i dag. Og jeg er over halvvejs til at komme i 278, kan jeg se. Så det er jo bare super, så nu skal jeg spille noget mere GTA 5. Så har jeg fået spillet lidt GTA 5, lidt mere GTA 5, og jeg har fået spillet det der lykkehjul der, og der fik jeg dollars, så det var jo bare lækkert nok. Så nu er jeg godt nok ikke langt fra at have 6,8 mil. Jeg har sådan 6.794.000 et eller andet. Så jeg mangler under 6.000, så har jeg 6,8. Så det er mega fedt. Men noget andet, som det også er mega fedt, som jeg åbenbart har fået i GTA 5, det er, at jeg har fået min Oppressor Mark 1 tilbage. Altså den der flyvende motorcykel. Det er simpelthen så mærkeligt, at jeg har fået den tilbage, men det, hold nu kæft, det er dejligt. Men det gør nok med, hvorfor den lige pludselig, at jeg lige pludselig fik den tilbage. Det er sådan lidt, ja, mærkeligt noget, men jeg skal tage og se noget YouTube her, kan I se. Jeg skal se en video fra Geekday og Dingo.dk og Phoenix og Mor og Far Mønster. Så det skal jeg hygge med nu. Så har jeg fået set de der YouTube-videoer der, og de var mega gode. Og nu er jeg gået ind i GTA 5 igen, og se, jeg har jo fået min Oppressor Mark 1 tilbage. Yubi! Så det er jo bare super mega lækkert. Noget, som der ikke er så fedt, eller sådan der, at jeg har fået ved min far, at de begynder at tænke på og pynse på, at jeg skal tilbage på et limfjeskolen før tid, altså før den 10. maj. Altså ikke her på søndag, den her søndag, der kommer her, men på søndagen efter, der skal jeg måske nu på Limfjordskolen, så jeg kan ikke nå at få sparet 10 millioner op ind i GTA 5, men jeg kan nå at få sparet over 7 millioner dollars op, og måske 7,5, og måske 8, det kommer an på, hvor hurtigt det går, sådan jeg tror jeg.
Men lige nu er jeg snart op på 6,8 millioner, så... Jeg kommer i hvert fald over de 7 millioner, så... Men nu skal jeg spille noget mere GTA 5. Så har jeg fået spillet lidt GTA, lidt mere GTA 5, og jeg er jo kommet op over 6.800.000, så det er jo bare super, så ja. Men vi har fået spist aftensmad, vi fik bare rester fra i går, der var lidt lasagne, og så var der også lidt pasta og kødsauce og sådan noget. Så jeg fik lidt af begge dele blandet sammen, så det var nu lækkert nok. Men jeg skal tage så redigere den her blog, og nu kan I se. Så hvis du godt kunne lide at se med i denne her dag her, så må du gerne like og abonnere min kanal og skrive kommentar. Så ses vi i morgen til en ny dag her i mit liv. Men indtil da, så hej hej.